Det arktiske område tiltrækker sig i stigende grad verdens opmærksomhed. Der er mange grænseoverskridende udfordringer i Arktis. De miljømæssige betingelser ændrer sig i takt med, at isen smelter. Der bliver adgang til nye forekomster af mineraler, olie og gas, nye søtransportruter og krydstogtturisme. Thorvald Stoltenberg afleverede i 2009 en rapport efter ønske fra de nordiske udenrigsminister. Den havde en række konkrete forslag til, hvordan det nordiske samarbejde om udenrigs- og sikkerhedspolitiske spørgsmål kan udvikles. Blandt andet et forslag om styrket nordisk samarbejde på beredskabsområdet i Nordatlanten og i Arktis.